Hej og velkommen til Dansk Brudevals. Mit navn er Oliver. Og mit navn er Eva. Og her på siden lærer I brudevals. I kommer igennem trin, holdning og musik. Alt sammen i et tempo, hvor alle kan være med. Vi tager simpelthen i hånden og guider jer hele vejen. Så det eneste, vi behøver at koncentrere jer om på dagen, det er at nyde øjeblikket og hinanden. Rigtig god fornøjelse.